selvfølgelig lige så snart man så, man skulle til Odense, det er dejligt at komme hertil, men jeg må indrømme, da jeg sad og så Silkeborg OB, så fik man da lige et ekstra gib i maven over, at man skulle over og dykke en dæksning forbudt for børn. Første gang ligger den af til Opondo, der bliver taklet i skudoplægget. Fortsætter nu for OB. Lidt tilfældig Thanderson. Takling for Gardenman. Straffespark til OB. Stefan Gardenman kommer klodset ned i udfordringen på Thanderson. Advarsel for Dagbjerg Burkhardt. Ja, så lige om lidt kommer den her. Jens Jacob Thomasen sætter fart. Prøv at se hvor mange i misforholdelse. Hvor langsomt Gardenman forventede, ikke? Og så klodset straffespark, men han vender også. Vanggaard regner ham med her i år. Han er der, og det er han slet ikke. Og falder det alt for sent, jo. Ja, det er en... Ej, det er en stor forholdsfejl. Det her straffespark overfor Milic. Og det sætter han. Det smiler sikkert. Jeppe Tverskov er sit første mål i den her sæson. Og hvis de havde lidt naver inden den her kamp, så er det her den rette medicin til at dulle med den. Ja, det er en mulighed, og han sparker den bare hammerende sikkert ind. Jo. Selvom Milic går til siden, så virker han Tverskov, som om at det har en fuldstændig styr på. Ikke? Men af Schildvik. Fin bold tilbage til Kløve, der farvestod det. Kløve, den bliver rettet af 2-0 til OB. Alt går med fynboerne lige i øjeblikket. Først et tilfældigt straffespark, som giver 1-0 scoring, og så den her afslutning fra Troels Kløve, der bliver rettet af. Ja. Nu skal bare... Slet ikke. Altså, i langt hurtigere i tankerhandling her, ser vi godt lavet. Selvfølgelig er det heldigt her, men bare det er, at de kommer op og i ro på bolden op i Sønderjyske straffesparksfelt og får sat et angreb op. Her, Sjælvik. Kanstrup, der lige går der af. Det var det. Med nummer 23. Tak for det. Ja, det var altså ordene for Glenn Ridersholm, og man må også sige, at der er han er tæt på. Den er meget, meget, meget tæt på. Der ser du igen. Ja. Spillet i feltet. Der kommer han alt for skævt ud. Og heldigt. Det er en heldig blokering, ikke? Der er åben mål. Ja, det er simpelthen ren udtur for Sønne. Og Pondo. Ja, fremragende. Brug det her impendelige, ikke? Der! Og så! Ui! Det var afgørelsen på kampen, der. Bare få sender. Ja, han kommer godt ind, ikke? Og dårlig forsvarsspil af Sønderjysk igen. Slipper lige ind mellem Bang og Gardenman her. Han har ikke været heldig med sin afslutning af Max Finger i sin korte tid. Energisk. Han prøver altså at bevæge bolden fremad hele tiden. Det er så også godt lavet her. Vi har Fryg her med en fed afslutning. Sander Svendsen, spidsvinkel. Offside også på nordmanden. Det er faktisk rigtig, rigtig, rigtig godt. Den balance, han har. Han er spændende spiller, Fryg her, som også har fået forlænget sin aftale i vinter til 2024. Han spiller, som bliver ved med at bygge på. Får den attraktive andenplads i gruppen. Og her slutter det. Forløsning i Odense. Forløsning hos Jakob Mikkelsen. De får vasket.